Hej, jeg er Margrethe Dias. Jeg har glædet mig rigtig meget til at dele med jer, hvad jeg holder mest af at lave, hvilket er skuespil. Alt hvad jeg føler har ingen betydning mere. Alt hvad han siger gør mig stum. Under dagen i var den himmelblå. Hvorfor var det nødvendigt? Undskyld, hvad? Jamen, hvorfor var det nødvendigt? Vi sad og hyggede os, og så ringede din telefon. Du er lige i gang med et frieri, Mark. Isabella, slap nu af. Du ved godt, hvor vigtigt det er, det er den her fusion. Mark, jeg har ventet på denne her dag. Hvad? 7 år? Jeg havde en klasselærer fra 1. til 4, som hed Ruth, og hun var fantastisk. Vi har fundet et nummer til Ruth. Hvad? Et nummer til Ruth. Ja, okay. Så du har mulighed for at ringe til hende. Ej, hvor er I tricky, mand. Stop! Hov, tager du ikke den her ned til Tom? Tak. Og få ham til at ringe direkte til Nina. Han er ikke noget for dig. Jeg elsker ham, og han elsker mig. Du elsker. Du har kendt ham i 4 måneder. Jeg ved ikke, om du ved, hvad det er at elske. Lisa, han er ikke noget for dig. Det ved jeg. Okay, far. Warum hast du mich nicht angerufen? Ich dachte, du wusstest vorher nicht schon. Quatsch. Auf 3. 1, 2, 3. Kan vi virkelig ikke tale sammen? Lige om lidt, så fri er jeg til dig. Jeg ønsker dig alt hvad. Så gør jeg ligesom ABBA. Take a chance on me.